Nej, jeg ser fucking dejlig ud. Ja, hun ser mega godt ud i dag. Jeg kunne i hvert fald godt. Ja, hvad med dig, Christoffer? Du siger ikke så meget. Hvad så, Chris? Du siger ikke så meget. Hvad mener du? Du sidder hele tiden og kigger over på hende der Karoline der. Chris, for fanden, det mener du bare ikke. Ja, for fanden, hvad fanden vil du med hende? Bros before host-drengene. Hun er bare en taber, ikke? Ja, det må man sige. Jeg tænkte på, om vi skulle være sammen med en træning her i dag. Ja, du kommer bare. Der kom han sgu. Hvad laver du her? Vi havde en aftale. Kan du ikke huske det? Nå, er det selvfølgelig rigtigt? Hvad så? Har du hemmeligheder? Nå, nej, det er ikke noget. Du er sikker? Ja, bro. Bare rolig. Jeg troede, jeg var en bro. Vi skulle fortælle jer. Det er du også. Skal vi klar? Ja. Jeg skal lige pisse fast. Er der egentlig ikke kamp på søndag? Nora? Fuck. Hvorfor kom du til træning i går? Skal du videre med hende der Karoline der? Ja, Chris, det er sgu ikke få godt med hende der. Ja, altså hvad fanden tænker du på? Hold kæft med det der. Jeg kan jo ikke lide hende. Det skulle da ellers godt til sådan noget. Jeg udnytter hende jo bare. Det hele er for sjovt, drenge. Seriøst. Undskyld altså. Det var ikke det, jeg mente. Hvad mente du så? Jeg er så ked af, at jeg overhovedet kunne få mig selv til At hvad? At hvad? At du lige har givet mig den største sviner? Jeg burde have vidst, du ville ydmyge mig. Jamen, Du skal ikke følge efter mig!
Hvad nu? Hvad så? Jeg vil bare lige høre, hvad der skete tidligere. Er det ikke lige meget? Nej, kom nu, fortæl. Hvorfor skal du altid blande dig i sådan noget? Altså, hun gik alligevel bare. Hende der Karoline der. Ja, hvad tror du? Hvad så, drenge? Hvad så? Jeg skal lige vise noget. Hvad skal du vise? Selvfølgelig. Chris skrev fast. Haha, en tabe. Hej, så. Er det noget, du kender til, Karoline? Nej, det er jo altså... Er Chris og Musa ikke til at passe på dig? Er han ikke det? Nå, men jeg elsker dig. Nej, jeg elsker dig. Nej, jeg elsker dig mere. Jeg elsker dig mest. Ej, helt ærligt. Stop det der. Og når du svarer rigtigt i matematik, det er bare så frækt. Busted. What the fuck, akavet. Mega akavet. Nå, der kommer bare. Og hvad så, hvis jeg godt kan lide hende? Det må du selv om. Du må bare sige, om du er med os eller hende. Det er så sygt det her. Du er så langt udenord. Og I skal forestille dig at være mine venner. Kom så, drengen. Vi går. Hvad ved du? Skal du ikke ud? Nej, jeg bliver hos dig. Det er jeg glad for. Search to find your passion, yeah. People pushed you far.